Det var den nominerede til årets Rock Act 2012. Endnu en gang vil jeg lige inden at... navnet bliver offentliggjort, hvem der løber med titlen. Vi læser op, hvad panelet har sagt. Dette band formåede sidste år at gøre sig bemærket ved sang Flush. En sang, som er udsat løbet med titlen, som vinder af Karrierekanon 2012. Drengenes mål er at få rocken tilbage i dagligstuerne. Med deres ungdommelige og rå produktioner skal deres mål nok lykkes. Giv en kæmpe stor hånd til Dance with Dirt.